Hvis jeg var en sejlskib på de åbne hav, var du vinder til mig hjem. Hvis jeg var en konmark, var du samurai, der endelig kom igen. Og hvis jeg var en støvø, var du Anakin, der gav mig løb og lys. Nu hvis jeg var sur igen, var du snirende vand uden for min vindue. Du betyder alt for mig, lad de andre venner. Og du er mit alt for en, jeg vil ikke stå længere. Så hvad nu hvis den er en dag er væk, og hvad nu vinden du stille. Solen aldrig mere vinder, hvis sin ansat, hvad skulle jeg så gøre? Og hvad nu hvis sneen smitter bort, og hvad nu hvis regnet udeblev? Hvad nu hvis alting blev helt sort? Jeg har de andre sker. Jeg har brug for dig her.